Godmorgen. Ja, Så godmorgen. er det ikke godmorgen? Ja. Jo, klokken er 10. Det kan vi godt. Klokken er God formiddag. 10. God formiddag. Ikke? Ja. Så er vi her igen til webinar. Og det er jo sådan et inspirationsmøde-webinar, da vi havde inspirationsmorgen i Jylland i torsdags i sidste uge. Ja. Så nu skal I på Sjælland, eller dem, der ikke kunne komme, I skal selvfølgelig ikke snydes. Så nu prøver vi sådan ligesom at kort dele lidt mere sammen, men i hvert fald så I får et indtryk af, hvad det var for bullets, som vi havde på i sidste uge. Ja, så man ikke sidder og føler sig snydt, og så prøver vi jo at skifte, så næste gang der er inspirationsmorgen, så holder vi det på Sjælland, og så Jylland næste gang. Så skifter vi lidt. Ikke? Ja. Men vi prøver at dække alle områder. Ja. Bare sådan lige rent praktisk, så skal I være opmærksom på, at vi optager webinaret i dag, ligesom vi plejer at gøre. I er selvfølgelig velkommen til at stille os spørgsmål undervejs. Husk, at I skal skrive det inde i chat. Altså, vi har 2 områder inde i WebEx. Der er en, der hedder QA, og så er der en, der hedder chat, og det er inde i chatten, at I skal skrive. Og så skal vi nok sådan løbende kigge ind i chatten og svare de spørgsmål, der nu må være. Og når vi ikke det hele, så kan I være helt sikre på, at vi skriver til jer på mail. Ja, og hvis vi vurderer nogle af spørgsmålene, bliver sådan meget, når jeg trykker på knappen, så bliver skærmen blå i stedet for grøn. Så kan det også være, at vi tager vi dem bagefter. Ja. For vi har jo tendens til at gå lidt over tid, fordi vi lader os rive med. Ja. Så vi vil hjælpe alle, men hvis vi ikke når det hele, så rækker vi ud til jer bagefter, eller I rækker ud til os, hvis ikke I synes, I har fået. Så ved I, hvor vi er, i hvert fald, ikke? Jo. Hvis vi lige kigger på agendaen her i dag, så er vi jo i gang nu, bare med den korte intro, så det er vi jo snart færdige med. Så havde vi jo en gæstetaler i sidste uge, Søren Rasmussen, og han var inde og tale omkring reklamationshåndtering. Han er ikke med i dag, så vi har fået opgaven og skal prøve at koge alt det sammen, som Søren han talte om i 3 kvarter, tror jeg endda han næsten var på. Så prøve at give jer lidt et indblik i, hvad budskabet var for Søren af. Og det tager Susan sig af. Så har vi selvfølgelig også noget SuperOffice med i dag, og det er jo i forhold til det her med kundetilfredshed generelt. Hvordan kunne man håndtere det i SuperOffice? Så der har vi sådan nogle eksempler og lidt moduler med, som kan gå ind og understøtte det. Og så har vi selvfølgelig også lidt nyheder. I skal da have lidt nyheder, det plejer vi at komme med, og det har vi også taget med i dag. Og vi regner med at slutte her 11:30. Det skal vi i dag. Det gør vi. Vi skal holde tiden. Og forhåbentlig også noget spørgsmålene. Yes. Yeah. Ja, vi er jo nok kendte ansigter, men Susan og jeg, vi har jo været i SuperOffice i flere år, altså 40 år. Det er jo helt vildt, når vi kigger på det. Sådan, det er til sammen, Det er til sammen, lige præcis. Ja. Så vi har i hvert fald arbejdet med CRM i mange år, så alt omkring CRM er vi jo altid frisk til at svare på. Så kontakt os, hvis der er noget, hellere end gerne. Ellers er vores account manager jo selvfølgelig også orienteret om alt det, der foregår, og dem kan I også fange og få hjælp med. Ja. Så er det ikke bare, Susan? Jo. Du er Søren Rasmussen nu, så nu kører du løs. Ja. Lige en lille intro, inden jeg klæder mig ud. Det er så fint, inden du tager Sørens briller på. Og det er fordi, at vi i starten af året, der lavede vi en kundeundersøgelse sammen med et analysefirma, der hedder Customer Trends, hvor vi spurgte en masse B2B-virksomheder om, hvilke tanker de gør sig omkring kundeservice. Hvad er de største udfordringer? Hvilke ting forventer man at sætte i kraft i forhold til fremtidig kundeservice? Hvad med økonomien? Og så videre. Så vi spurgte B2B-virksomheder i 6 forskellige europæiske lande, fordelt på 20 forskellige brancher, og de personer, vi spurgte, havde typisk rollen af administrerende direktør, kundeservicechef, salgschef, teamleder osv. Og det kom der en rigtig, rigtig spændende rapport ud af, som er sådan en European B2B kundeservice rapport. Og den kan I hente på vores hjemmeside. Den er virkelig spændende og fortæller lidt om, hvad fremtiden byder inden for
kundeservice, eller i hvert fald hvad nogle af jeres kollegaer gør sig af tanker derude. Og vi skal ikke gennemgå rapporten, men jeg har taget sådan 3 findings fra rapporten, som jeg synes var sådan ret, eller vi synes var ret sådan opsigtsvækkende. Mhm. Og det første handlede om kundetilfredshed, fordi ifølge rapporten, så er kundetilfredshed det, man har allermest fokus på i kundeserviceafdelingen. Det er i hvert fald den KPI, man ønsker at måle allermest på. Hvorfor jeg har taget den med, det er fordi vi ser, at der er et mismatch imellem at det værende virksomhedernes største KPI, altså at sikre høj kundetilfredshed og have styr på det. Men samtidig så har man ikke værktøjerne til rent faktisk at afdække, hvordan det går med kundetilfredsheden ude i virksomheden. Så der er simpelthen en mismatch imellem, hvad ens ambition er, og hvad der egentlig er muligt for en i virksomheden at måle på. Så vi vender jo tilbage til kundetilfredshed, Det gør vi. men altså værende den allervigtigste ting i forhold til vores kunder og håndtering af kundeservice. Og så var der teknologien. Undersøgelsen viste også, at de adspurgte virksomheder er meget ivrige efter at følge med tiden og ride på den her bølge af ny teknologi. Og næsten 60% af de adspurgte virksomheder påtænkte at købe en eller anden form for teknologisystem til at håndtere kundeservice, og så det som en omkostningsbesparende taktik i forsøget på også at sikre god kundeservice og gøre de her manuelle rutiner mere digitale og automatiseret. Så det er bare om at holde snuden i sporet, hvis man vil være med der. Altså man er nødt til at sætte det lidt i system. Og det kommer vi jo faktisk med nogle ting med nu Ja, her i dag. det gør så vi. det kommer Det gør vi vi. ind på i dag. Ikke? Ja. Og så var der noget omkring selvbetjening, som jo igennem mange år inden for BTC-markedet har været meget, altså det her med at selvbetjene sig via en portal, det kan være en hjemmeside, en webformular, hvor man, når man havde spørgsmål eller reklamationer, hvad det nu måtte være, så betjener man sig selv, og det er hvor at man som privat kunde, forbruger, vant til. Den trend har ikke helt vundet indpas i B2B-markedet endnu, men den kommer. Altså, så I skal være forberedte på, at flere og flere af jeres kunder er villige til, og forventer faktisk også, at de kan selvbetjene sig selv. Så få en formular på jeres hjemmeside, hvor at man kan oprette en kundeservice-sag, stille et spørgsmål, registrere en reklamation. Det vil være vejen frem mod 2025. Det viser den her undersøgelse i hvert fald. Det den også viste, det er, at man har, selvom man selvbetjener sig, så har man stadig en forventning til, at det ikke er en decideret chatbot, der sidder i den anden ende, men at der rent faktisk sidder en rigtig person i en kundeserviceafdeling og hjælper en. Så om inden vi gerne vil være effektive og spare tid, så skal der være en i den anden. Og en i den anden. Lige præcis. Yes. Og det skal vi snakke om i dag, hvordan vi kan sætte tingene lidt i system og få viden og indsigt i, om vores kunder er tilfredse, hvad er det for en type henvendelser, de har osv. Og det vil jeg vise med hjælp fra vores nye kundeservice-modul, og Marianne vil også fortælle lidt om kundetilfredshed. Og så sidder der måske nogen og tænker, jeg troede vi skulle høre sådan rigtig meget om hvad det nye kundeservice-modul skal. Og der havde vi jo en inspirationsmorgen i starten af året, da vi lancerede vores nye kundeservice-modul med den nye brugerflade. Og der havde vi en seance der, hvor vi snakkede om, hvordan man med det nye SuperOffice-sager kan håndtere alle former for henvendelser igennem sin SuperOffice brugerflade, som nu hvor det hele er blevet integreret i én pakke. Så det snakkede vi om i foråret på et webinar. Vi fortalte os om, hvordan man kunne lave sagshåndtering via mobilen. Vi viste brugerfladen, hvad der var af nyheder, og hvordan at den er blevet meget mere intuitiv og lækker at arbejde i for medarbejderne. Og så gav vi nogle eksempler på, hvordan man kan håndtere forespørgsler, leverancer og reklamationer. Så det kommer vi ikke ind på i dag. Så hvis man sidder der og er en lille smule skuffet og tænker, det var det, jeg havde håbet på, så vil jeg bare sige, jamen det er så heldigt, at vi jo optager de her webinarer. Så ind på vores hjemmeside. Jeg har skrevet adressen nede i bunden, og der kan I se, der kan I finde det webinar fra foråret, som hedder Nyheder i SuperOffice AM og Fokus på Service. Og så får I hele introen og forklaringen omkring, hvad vores nye servicemodul kan. Og nogen har jo service i forvejen, men kører stadig på den gamle version. I kan med fordel overveje at komme op på det nye, for det er meget fedt.
Meget og fedt. nogen har slet ikke kundeservice-systemet i forvejen, så se lige at komme i gang med at Yes. få det ind, for nu skal I jo høre, hvorfor det er vigtigt at være god til at håndtere kundereklamationer. Præcis. Yes. Så nu, Så nu tager du Sørens falder på. så nu tager jeg Søren på. Ja. Søren Rasmussen, som Marianne fortalte, havde et indlæg i sidste uge, hvor han fortalte om god reklamationshåndtering. Og det kunne han blandt andet gøre, fordi han har undersøgt meget omkring god reklamationshåndtering, og han har også skrevet flere bøger. Og han havde nogle påstande. Han havde et super godt indlæg. Og det var humoristisk. Mange spørgsmål. Ja, og der kom virkelig mange gode spørgsmål. Men han havde så nogle, jeg kalder det highlights, eller nogle påstande. Så lad mig prøve at gå dem igennem. Hans første påstand var, at alle reklamationer kan faktisk behandles ens, fordi de er fortrinsvis drevet af psykologi. Så sidder der måske nogen og tænker, at der er der forskel på at sidde med slutbrugere eller med B2B-kunder. Det er der faktisk ikke, fordi i bund og grund er det den person, der har en reklamation, og uanset hvilken rolle vedkommende sidder i, så er det de samme ting, der spiller ind, fordi det handler rigtig meget om psykologi. Men det vender vi tilbage til. Men på grund af det, så mener Søren ikke, at det er afhængigt af produkt eller branche, så man kan håndtere alle reklamationer stort set ens, uanset hvad det er for en type af produkt, og uanset hvilken branche man er i. Og den her reklamationshåndtering, den kan også passe ned på alle kunder, så har man med kunder, borgere, medlemmer, brugere, uanset hvilken type kunde, så kan man i store træk håndtere sådan en reklamation ens. Ja. Så siger Søren også, at der er god økonomi i reklamationer, og det gør han, fordi at folk, der for det første så kræver det lidt tilløb at tage mod til at komme med en reklamation. Og undersøgelse viser, at når man modtager en reklamation, så sidder der sandsynligvis 25 andre kunder, som ikke reklamerede, alene af den grund, at det er en lille smule stressende faktisk at reklamere. Men der er god økonomi i reklamationer, også selvom man lader tvivlen komme kunden til gode, det skal man altid gøre. Fordi kunder, der har reklamationer, de har lave forventninger til firmaet, de reklamerer hos. Og når man har lave forventninger, så er de forholdsvis nemme at overstige. Altså, der skal ikke så meget til, før kunden tænker, wow, det havde jeg alligevel ikke regnet med. Nej, lige præcis. Og når ens forventninger overstiges, så bliver man glad, og man bliver også mere loyal. Og virksomheder med loyale kunder, de vokser og vækster hurtigere. Og han gav et rigtig godt eksempel med en vinhandler, hvor der kommer en kunde ind og har købt hvad han ellers regnede med var en god flaske rødvin, men da han åbner den der lørdag aften, så lugter den og smager den af prop. Og nu tager kunden, han gør sig ulejlighed og tager vinflasken med ned hos vinforhandleren og siger det. Og her har han måske forventninger til at få en ny flaske rødvin, det håber han i hvert fald, men han forventer ikke mere. Hvis den her vinforhandler for det første anerkender, at selvfølgelig, hvis du synes, den lugter af prop, så skal vi gøre noget ved det. Og ombytter flasken, uden først lige at skulle ud i baglokalet og tage en smagsprøve, eller lugte ned og på en eller anden måde mistænkeliggøre kunden, der kommer. Men simpelthen bare siger, ved du hvad, det er jeg godt nok ked af. Du skal selvfølgelig have en ny flaske, og så lige samtidig med finder en god flaske hvidvin for det samme distrikt og siger, og for ulejligheden, så skal du også have det her. Med. Så har han en glad og loyal kunde, der fik mere, end han forventede. Og sådan en middelaldrende mand, jamen han er typisk købestærk, og det er ikke sidste gang, han har sat sine ben i den vinbutik der. Og han fortæller det måske sågar også til nogle venner næste gang. Ja, lige præcis. Så det er der altså god økonomi i. Så lige tilbage til psykologien, fordi det er det her, der spiller rigtig meget ind. Når man oplever noget, en uretfærdighed eller et produkt, der ikke lever op til ens forventning, eller en fejl, der er sket, det at tage mod til sig og komme med en reklamation og klage, det er faktisk en enormt stressfyldt situation for den person, der skal gøre det. Ham, der har taget rødvinsflasken med i bilen og kørt ned, han er ikke i sin comfort zone, når han gør det, medmindre man har med kvævlanter at gøre. Der er nogen, der er nærmest, men det er ikke dem, vi adresserer her. Så det er enormt stressende faktisk at komme med en reklamation. Og derfor så har man også et behov for at blive hørt,
og anerkendt og respekteret i det, så man ikke bare bliver faret af vejen. Og man har behov for at føle, at man bliver behandlet fair, og det er helt afgørende. Det her fairness, det er utrolig vigtigt, og det er det, der skaber loyalitet. Hvis man føler, at man bliver behandlet fair, så er man faktisk villig til at acceptere, at noget er gået galt, og det kan faktisk vende situationen, at fordi man bliver behandlet godt, og bedre end man turde håbe på, så får man sådan en, jamen, næsten sådan en skyld, altså fordi man bliver behandlet fair, så føler man lidt, man næsten står i gæld til det her firma. Ja, så det var ret interessant. Og så bliver man loyal. Ja, det gør man, ja, lige præcis. Det er også super interessant, ja. Så havde en masse gode eksempler. Det var virkelig et... Det var godt. Ja. Der er også nogle ting, man skal være opmærksom på. Der er sådan nogle snubletråde, som han kaldte det. Og det er, at tiden er en fjende. Tiden er en af den vigtigste faktor faktisk. Kunder er villige til at betale mere for deres produkter. De køber hos jer, eller deres ydelser, hvis de ved, at de får hurtig hjælp. Så vær hurtig til at svare tilbage. Det kan godt være, at I ikke har en løsning med det samme, men svar hurtigt tilbage, så kunden føler, jeg er blevet hørt. Lige præcis. Ja, jeg er blevet hørt, og der er nogen, der tager sig af det. Så er det også vigtigt, at man ikke tænker, okay, altså, det var godt nok. Ja. Der kunne hun også godt have været lidt large der, sådan, inden hun brokkede sig. Intet er for småt, så alle reklamationer skal håndteres ligeligt og skal registreres også, så vi kan holde styr på det. Det kan godt være, at vi synes, det er en lille ting, at den der kasse var lidt bøjet, eller at benet har fået en lille ridse eller noget, men for kunden kan det være kæmpestort, og det må man ikke negligere. Nej, eller, bestemt ikke. Så det der med at gå i forsvar, lad være med det. Ja, det skal man ikke. Nej. Og kunder er faktisk villige til at tilgive fejl, så længe man viser, at man er selv er villig til at rette op på det. Men hvis fejl gentager sig og bliver til decideret fejltrin, og man ikke gør noget ved det, det bliver ikke tilgivet. Nej. Så man skal vise empati over for personen, der kommer, som i forvejen måske er lidt klemt ved situationen, og lade være at gå i forsvar. Også selvom I synes, at I har ret, at det her var måske selvforskyldt, eller hun kunne også have tænkt sig lidt om. Lad være med det. Der er god økonomi i at lade kunden blive hørt, og efterkomme kundens ønsker. Ja. Der kan også være, ud over snubletråd, så kan der være nogle barrierer sådan i virksomheden, man sidder i. Man siger jo, at alle er i kundeservice, så det er jo ikke kun dem, der sidder i kundeservice-afdelinger. Derfor er det også vigtigt, at alle har fokus på, hvordan leverer vi den bedste kundeservice. Og en af de ting, der er vigtigt, det er, at ledelsen giver plads til, at man som medarbejder i kundeservice kan få lov at sige, ved du hvad, det er en kreditnota, du gerne vil have, jeg laver en kreditnota til dig, og så, eller jeg sender en ny en til dig uden beregning, fordi man ved, man får ikke skæld ud af chefen bagefter, fordi man er gået over stregen. Så man skal have råderum til at kunne give god kundeservice. Ja. Og så skal der også være en kultur i virksomheden, hvor man gerne vil være likeable, hvor man gerne vil være god ved sine kunder, hvor man ikke bare ser dem som nogle irriterende nogen, der er sat i verden for at drille og gør ens dag træls. Så det her med, at man er god over for kunderne, det skal være noget, der bliver rost og fremhævet. Og så er det også vigtigt, at man som medarbejder er personlig, altså man... Der kommer et eksempel på det her, men at man ikke bare har den her sådan professionelle uniform på og bare gør den ene sag igennem efter den anden, men man forsøger at sætte sig ind i problemstillingen og igen høre kunden. Det gør en kæmpe forskel. Så grundholdningen er, giv altid en god oplevelse, sørg for at dække de her følelsesmæssige behov, som at blive hørt, set, anerkendt, respekteret, vis sympati, vær ærlig for Guds skyld, lad være at bortforklare eller stikke en røverhistorie. Og så skal man faktisk behandle alle kunder lige godt og gerne som en ven. Så hvis man sidder med en træls kunde, og man tænker, hun er godt nok uvenlig, så tænk på kunden som en god ven, og giv kunden den samme behandling, som du ville gøre, hvis det var en af dine gode venner. Ja. Og det synes jeg egentlig er meget fint mindset at have, ikke? Selvom man måske er lige ved at brænde sammen indvendigt. Ja. Søren han havde en 15-trins loyalitetsmetode, som er gennemprøvet og testet,
og føre kunden igennem, lige fra man får en henvendelse til sagen kan afsluttes. Og den kan man altså simpelthen bruge på alle typer reklamationer, alle typer kunder og alle brancher. Og vi skal ikke gå dem igennem nu. Så må man tage fat i Søren. Eller købe hans bog. Lige præcis. Men de første 4 trin er sympatisere med kunden. Det kunne være rødvinskunden fra før. Så når han kommer ned med sin flaske, der smager af prop, så sige, puha, det lyder godt nok heller ikke godt. Og så udtryk forståelse, og så sige, jeg kan godt forstå, at det var du ikke tilfreds med, det var godt nok også irriterende. Afgræns problemet. For eksempel sige, jeg håber ikke hele jeres middag blev ødelagt. Lad os sige, at han serverede vinen foran gæster, og han er lige ved at skalere det hele op, og han vil have refunderet også udgifter til middagen. Og så prøv at afgrænse det og sige til kunden, jeg håber da ikke middagen blev ødelagt. Og så vil han sikkert sige, nej, jeg havde en anden god flaske på lager, så den trak jeg op i stedet for. Og så er han faktisk selv ved at tale problemet lidt ned igen, så det i stedet for det sådan eskalerer og bliver kæmpe større, så prøv at hjælpe med at lade ham tale det ned igen ved at afgrænse det. Og så blive en allieret. Fysisk her, så træder vinforhandleren, han træder ud på den anden side af disken, og så tager han kunden om skulderen, og så går de hen til regionen, og så finder de en ny flaske rødvin. Så bliver det lige pludselig os, der finder ud af det i fællesskab, og ikke leverandøren, der skal finde ud af noget i forhold til kunden, men vi finder noget. Vi finder en løsning sammen. Lige præcis, ikke? Ja. Så det er sådan de 4 første trin, og jeg håber, I sidder derude og tænker, det kan faktisk godt genkende. Og jeg har allerede prøvet det lidt af, og sige, det er slet ikke så svært, og det virker faktisk rigtig godt. Så som afrunding, så vil jeg sige, at det var Søren, der sagde det her, sørg for at have nogle procedurer i jeres kundeserviceafdeling, så alle ved, hvad man skal gøre, og hvad man må gøre, og hvor store beføjelser man har, og hvilke forventninger man har til medarbejderne i kundeservice. Brug et system til at håndtere det. Outlook-indbakken, det bliver noget værre rod med sådan en fælles postkasse. Hvem har svaret på hvad? Er der nogen, der ligger for længe? Kunder og venter, man ikke får taget. Brug et system til at håndtere det. Og så håndtere alle typer af sager. Også de små, hvor kunden måske bare lige ringer ind og lige øffer over et eller andet. Få det registreret, få det håndteret professionelt. Og så husk at mål bagefter hver enkelt sag. Hvad synes kunden? Og det er jo netop for os at finde ud af, var kunden tilfreds? Hvordan er vores kundetilfredshed? Det er jo en glimrende lejlighed til at finde ud af det, når man i forvejen har været i dialog. Og så kan det godt være, at det starter skidt, men hvis man håndterer reklamationen på den måde, som Søren har forklaret, jamen så kan man vende en kunde, der måske var lidt stresset, lidt op at køre. Man kan levere mere end kunden forventede, skabe en glad kunde, og så er det sgu da det helt rigtige tidspunkt at spørge, hvad synes du egentlig? Helt sikkert. Så den griber du lige. Den griber jeg. Men jeg vil bare lige sige for at runde Søren af, så vil jeg sige, hvis nogen tænker, det vil vi sgu godt vide noget mere om, så er Søren på LinkedIn, så der kan I besøge ham. God reklamationshåndtering har han en side, og jamen besøg ham derinde, skriv med ham derinde, og hvis I for eksempel skal have et firmaarrangement, eller noget, hvor de tænker, gud, vi sidder alle sammen i kundeservice, og selvom der måske sidder nogle sælgere og tænker, det behøver jeg ikke lære mere om. Jo, det behøver du også, fordi at kundeservice, de sker i alle afdelinger af virksomheden. Så kunne I overveje, om I vil booke Søren til at holde et indlæg ude i jeres virksomhed. Det var i hvert fald super inspirerende, og som I også kan se inde på hans LinkedIn-profil, så fik han rigtig god feedback fra i torsdags. Folk fik virkelig meget ud af det. Han fik gode karakterer. Fordi vi spurgte selvfølgelig også kunderne, hvad synes I? Så gør det. Det var et rigtig sjov input at få. Helt sikkert. Yes. Og så er der selvfølgelig hans bog. Ja, hans bog. Også, de satans kunder. Ja. Præcis. Nå, jeg håber, at Søren tilgiver mig for mit indlæg. Jeg synes bare, det var rigtig... Det var i hvert fald highlights. Det var det i hvert fald. Så det var, det synes jeg, det var ret godt kørt. Men du skal snakke lidt videre om kundetilfredshed, Marianne. Ja, og det skal jeg jo, fordi hvordan kan vi så måle på det her kundetilfredshed inde i SuperOffice? Og som SuperOffice fungerer i dag, så har vi jo service, som der ligesom kan håndtere generelt forespørgsler og reklamationer osv.
Og det har vi faktisk udbygget lidt og lavet et modul til, som vi kalder Feedback Loop. Og det er egentlig sådan, at når det er sådan, at vi har kørt en sag igennem, så som du lige sagde før, få nu spurgt dem allerede, når I er i gang med en sag og sætter den så til afsluttet, hvad har oplevelsen været? Der får man jo helt klart det bedste billede af, hvordan det er foregået, og om kunden er tilfreds. Og det er faktisk det, som det her feedback loop, det bygger på. Som du også nævnte, Susan, så har vi jo selv lavet en analyse omkring, hvad er det, vores kunder har af planer for de næste 5 år. Og noget af det, som der er stor fokus på de næste 5 år, det er faktisk den her kundeoplevelse, kundetilfredshed, som man har mest fokus på. Der er selvfølgelig stadigvæk noget med prisfastsættelser og produkt, hvor at man også er nødt til at have lidt fokus. Men der hvor den altså piker, som man kan se her, så er der næsten 50% af de her svar, som vi fik tilbage, hvor man siger, at det er kundetilfredsheden, som man vil have fokus på de næste 5 år. Så allerede her kan man jo sige, der er der i hvert fald noget, som man har erkendt ude i marken derude, at der er noget, vi er nødt til at have fokus på, og det skal vi selvfølgelig have værktøjer, så vi kan finde ud af, hvordan det er. Og der er vi jo så kommet med det her feedback loop, og feedback loopet er altså en lille pakke, kan man sige, som vi simpelthen har gået ind og har customiseret til selve service-delen. Så det vil sige, at vi bygger den altså som noget standardfunktionalitet. Det er ikke sådan, at der begynder at blive kodet en helt ny applikation. Nej, vi benytter os sådan set af de kendte funktionaliteter, som at vi selvfølgelig arbejder med sager. Vi har svarskabeloner i service, så dem bruger vi også i forbindelse med det her feedback loop. Vi har generelt formularer også inde i vores marketing. De bliver også benyttet i det her. Og så alle de data, som vi så får samlet ind, det skal vi selvfølgelig arbejde med dashboard til. Så vi lægger os altså op af standarden. Og det betyder jo også, at det bliver muligt for jer selv at gøre ting, når vi først har sluppet jer. Men det kommer jeg lige lidt mere ind på. Så det, den egentlig bygger på, det er nu det nye servicebillede, som du også nævnte, vi jo har vist. Så hvis der er nogen, der sidder og siger, sådan ser min service ikke ud, så er det altså fordi, det er den nye service, som jeg har her. Det, som selve modulet gør, det er, at den går ind og tilføjer nogle flere felter på sager. De felter har jeg valgt her at lægge på en særskilt fan, så vi får blandet dem sammen med vores standardfelter. Og det kan I jo i den nye service, der kan man jo faktisk lave sine egne faner, og man kan tilpasse skærmbilledet på sager. Så jeg har tilføjet den her kundetilfredshedsfan, og de felter, som det her feedback loop de skal bruge, dem har jeg lagt ind på den fan. Når man afslutter en sag inde i SuperOffice, så det vil sige, når man sætter en sag til status afsluttet, eller hvilken status I nu har, og det kan godt være, at I har afsluttet, det kan også være, at I siger løst, eller hvad det nu måtte være. Det er sådan set ligegyldigt i forhold til det her modul, fordi vi går ind og trigger på det, som I siger. Men det er feltet status, som man kigger på. Så det vil sige, at kundeservice-medarbejderen sætter en sag til afsluttet, og så begynder SuperOffice at starte det her flow. Det der sker, det er, at den sender en mail ud til den kunde, som I lige har siddet og talt med, og der er der altså et link til en formular, og der har vi prædefineret eller prædesignet sådan 2 formularer, som I ser her på skærmen, og dem kan I jo lave om til jeres farver, med jeres logo, og skrive noget andet end det vi har valgt at skrive, fordi de kan jo editeres ind i marketingsmodulet under formular, hvis det er. Tanken er vel også, at man kan komme så nemt i gang som muligt. Præcis. Så man egentlig bare behøver måske at ændre farven, og som sagt logoet, hvis man ikke vil reklamere for Super. Lige præcis. Ja, lige præcis. Ja. De informationer, som der så er i den her formular, altså de spørgsmål, der er, det er så den information, som der skrives ind på de felter, I så før.
Så det vil sige, det kunden vælger, jeg er tilfreds, jeg er ikke tilfreds, eller skriver nogle kommentarer, de ryger altså direkte ind på sagen, på de felter, som I lige så før. Så formularen, når den er udfyldt, og man har sendt sin feedback, så får man altså dataene tilbage ind i SuperOffice. De data kan man jo så bruge. Og det kan man jo i forhold til dashboardene. Og der kunne det jo, nu hvor man kan kombinere lidt, fordi nu er man jo også i den nye service, er man jo kommet over i dashboard over i CRM. Der har man ikke dashboardene over i det her service-rude mere, men altså inde i selve CRM-delen. Og det betyder jo, at nu kan man begynde at kombinere de her dashboard med informationer fra andre steder i CRM-platformen. Og her har jeg bare prøvet sådan lige også at sætte et dashboard op, hvor jeg ligesom siger, jamen, hvordan har den gennemsnitlige svartid været på de sager, som vi har haft kørende, og dem, som så har valgt at svare på den her kundetilfredshed. Hvad har de svaret? Har der været en sammenhæng imellem, hvis vi har været hurtige til at svare, så har vi fået høj score, eller er det en lav score, når vi har været hurtige, fordi vi måske har været for hurtige? Og det kunne jo være et dashboard, som der kunne være interessant, ledelsesmæssigt i hvert fald, at sidde og kigge på og så sige, hvor er det, at vi har nogle forbedringsområder i forbindelse med kundetilfredsheden? Ja, fordi som vi hørte før, så hurtige svar giver typisk bedre kundetilfredshed, og det viser det her dashboard også. Men omvendt, hvis man giver svar, der ikke er fyldestgørende, så vil kunden måske hellere vente lidt længere tid på at få svar, og så få et ordentligt svar. Præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Så begynder man i hvert fald at kan bruge dataene til, at man kan arbejde med kundeserviceafdelingen. Yes. I det her modul er der så også en lille administratorklient, altså det er en selvstændigt område, der bliver i SuperOffice, altså en URL, hvor man kan komme ind i den her administratordel. Og inde i den administratordel for det her feedback loop, der kan man blandt andet gå ind og så sætte op, jamen hvor tit vil man egentlig forstyrre kunden med, at de skal svare på den her kundetilfredshed. Altså hvis nu man som kunde har mange sager i gang, så er det måske irriterende at blive spurgt hver eneste gang, at vi closer sagen, hvordan har din oplevelse været. Så der kan man gå ind og så sætte op og så sige, jamen der skal i hvert fald gå 14 dage fra at man er blevet spurgt, til vi begynder at spørge igen, hvis man får en sag. Ja. Det vil også være her, at man sætter op, hvad er det for en type score, I egentlig vil have. Altså de her smileys. Hvis det er en sur smiley, skal den køre den ind som en 0-score, eller skal den køre det ind som en minus-score, eller hvad. Så det bestemmer I selv der. Og så er det generelt det her med, jamen, hvad er det for en formular, der skal vises, hvad er det for en e-mail-skabelon, fordi der kigger den jo ned i vores standardområder, så når man nu synes, at nu trænger den lige til et frisk pust, den her formular, så kan I jo faktisk selv lave en ny formular, og så kan I pege ind på den i forbindelse med det her feedback loop. Så vi prøver at gøre det, så I kan være så selvkørende som overhovedet muligt. For at få det her feedback loop modul, der kræver det, at man har service licenser. Så enten at man har en Service Essential licens, eller en Service Premium licens. Vær opmærksom på, at hvis man kører på en Service Essential licens, så er det kun standard dashboard, man har. Så kan man altså ikke sådan, gå ind og customisere dashboardene så meget, som man kan i vores Premium licens. Så de her eksempler, jeg har givet med dashboard, der kan der være nogle ting, som I ikke kan kun på Essential. Derudover skal I have en development tool, og selvfølgelig adgang til formularer, så I kan lave de her formularer. I den her pakke, som I får hos os, eller det her modul, der har vi altså de 2 formularskabeloner, som jeg allerede viste. Der er en e-mail sat op med link til de her formularer, og så er der selvfølgelig scripts til at håndtere hele den her logik, hele det flow, som jeg lige har talt om, som der også bliver lagt ind. Og så hjælper vi selvfølgelig med lige at få sat nogle dashboard op, så I har noget, I kan begynde at arbejde med, og som I så kan udvikle videre på igennem tiden. Ja. Så det er, hvis man sidder som virksomhed og tænker, jamen vi er også interesserede i at høre om kundetilfredshed, og vide, hvad vores kunder synes om os, så har vi lavet den her pakke til, at I kan komme i gang på en nem måde. På en nem måde, ja. Og når først pakken er der, så kan I jo bruge det lige så tosset, I vil. I kan spørge
om alt muligt til alle typer af kunder og alle typer af sager. Så det er egentlig en måde, hvis man gerne vil i gang, men ikke lige kan overskue alle de ting, der skal sættes op, så hjælper vi med det. Man får i hvert fald flowet, så den får sendt noget afsted, når man begynder at afslutte en sag. Det kan være mange ting, man vil måle på der, og det er, kan man sige, det bliver et fleksibelt værktøj, så I selv kan vælge, hvordan I vil arbejde med det. Ja. Men hvis det er noget, som der ligesom kunne være interessant for jer, så tag endelig fat i jeres account manager. Så kan de sige endnu mere om det, også i forhold til de licenser, I har, og så skal de nok hjælpe jer videre med det. Ja. Jeg tror faktisk, det er tid til. Skal vi lige kigge om men altså, så vidt jeg kan se, så er der faktisk ikke nogen. Der er ikke nogen inde i chatten i hvert fald. Ved du hvad, det er jo både godt og skidt. Vi elsker jo at svare på spørgsmål. Ja. Men lad os, så kan vi jo, så kører vi da bare videre. Så kører vi videre. Ja, det er det vi gør. Jeps. Jeg håber så, at der er hul igennem. Må ikke vores kolleger, de havde givet besked, hvis det var. Ja, bange på ruden. Vi iler videre, så må vi se, om jeg kan nu lave grund for nogle spørgsmål her. Fordi det, vi skal snakke om nu, er tilbage til vores servicemodul og det her med at arbejde med sager. Og endnu vigtigere, arbejde med den viden, vi kan opsamle, når vi håndterer forespørgsler, henvendelser, reklamationer osv. Fra vores kunder. Så jeg vil give nogle eksempler på, hvordan man kan nærmest konvertere en kundehenvendelse til noget relevant data, der giver en god viden og indsigt, så man kan bruge det bagudrettet i virksomheden, hvis der er nogle processer, der skal rettes til, eller der foregår nogle uhensigtsmæssigheder i nogle, altså for eksempel i kundeserviceafdelingen, man måske lidt for tilbøjelig til bare at smide en kreditnota, det kunne måske have været løst på andre måder. Så det her med, at vi får noget viden omkring vores kundehenvendelser, lærer de relevante data, og så kan omsætte det til i forhold til vores KPI'er, vores vigtigste mål i forhold til kundeservice. Så det giver nogle eksempler på. Og en kundehenvendelse, det kan jo være alt muligt. Det kan være en forespørgsel på en pris, det kan være generelle produktspørgsmål, det kan være noget omkring, hvornår får jeg mine varer. Der kan være noget, man booker noget service, man vil have support, det kan være ordre, alle mulige forskellige ting, selvfølgelig også reklamationer. Så kundehenvendelser, det kan være meget. Det kan være forskellige typer af medarbejdere, der skal besvare dem, eller forskellige teams, forskellige afdelinger. Og derfor giver det rigtig god mening at kategorisere de her kundehenvendelser. Og det kan man gøre inde i servicemodulet, så det er de rigtige medarbejdere, der svarer på de rigtige spørgsmål. Så sparer man tid, og man får givet kunden det mest kvalificerede svar, fordi det er den rigtige type af medarbejdere. Man skal ikke sidde og vente på. Nej. På den rigtige ord. Så inde i vores servicemodul, der har vi jo allerede vores firmaer og vores kontaktpersoner i forvejen, fordi det ligger jo i samme database som vores CRM-data. Så når vores sælger har oprettet en ny kunde eller en ny kontaktperson, så ligger personen der allerede, og hvis det er en anden person, der skriver ind til os, så kan vi sagtens bare oprette den person, så vi har det hele lagret det samme sted. Så når en person skriver ind til os fra en af vores kunder, så bliver det registreret som en indkommen sag. Og den kan komme ind, ja, hvis kunden skriver, så er det jo typisk på mail eller i form af en formular. Det kunne også være en chat. Og hvis kunden ringer ind til os, så tager vi selvfølgelig også imod det. Og så registrerer vi selv en sag manuelt, og det kan faktisk gøres samtidig med, at man har kunden i røret. Så sender systemet automatisk en kvittering til afsenderen, hvis det var på mail. Hvis man har udfyldt en formular, så får man jo en bekræftelse af, nu har vi modtaget sagen. Og hvis man har talt med kunden i telefonen, men lovet lige at sende en kvittering, så kan man også gøre det inden for systemet af. Men ellers så kan det her ske fuldautomatisk. Vi behøver ikke have rørt ved sagen endnu, hvis den for eksempel kom ind fra en mail af. Nu er kunden informeret om, at vi har fået sagen, og vi er gået i gang med den. Og så deler vi sagen ind i kategorier, og det er det her med, jamen hvis det er forespørgsel på en pris, så skal vi have den over i salgsafdelingen eller i vores interne salg. Hvis det er en reklamation, så skal den ned i kundeservice. Hvis det er noget
Hvis der skal bookes tid, at en servicemand skal ud på besøg, så er det måske en helt tredje afdeling, der skal have den. Og det styrer vi ved hjælp af de her kategorier. Og systemet kan i nogen grad selv smage på henvendelsen og så sige, hov, her står noget med en reklamation i teksten, så skal den ned i kundeserviceafdelingen. Her står noget med book en servicemedarbejder, så skal den et andet sted hen. Men alle sager får som udgangspunkt en kategori, enten automatisk eller tildelt manuelt. Så får alle sager også en status, der fortæller, hvor langt at vi er kommet. Så når sagen kommer ind, så er den sådan umiddelbart jo enten oprettet eller aktiv. Der er nogen, der skal gøre noget ved den. Og så undervejs, når vi arbejder med sagen, så kan det være, at vi venter på kunden, skifter sagen status. Det kan også være, at vi venter på... Jeg er hoster, så jeg bestyrer jer. Ja, men det er helt i orden, Marianne. Ja. Det kan også være, at vi har en forespørgsel ude hos en leverandør. Så skifter vi status til afventer leverandør. Og når vi er færdige med at besvare sagen og kan afslutte den, så skifter den status til afsluttet. Og de forskellige status, så hedder det i flertal. I hvert fald, så kan vi måle tidsforbruget inden for status, altså afventer vi kunden, så er det i ekstern tid, venter vi på os selv, måske en kollega nede i båleriet, så er det intern tid. Det fortæller status om. Men nu må jeg hellere vende tilbage til, det bliver måske lidt for detaljeret, så vi hopper videre. En sag får også altid en prioritet, som fortæller noget om vigtigheden af sagen, og prioriteten kan være det, der kan få en sag til at komme foran i køen, så hvis man har en type af henvendelser, som skal have en højere prioritet, fordi de måske er mere kritiske, så kan de have en højere prioritet. Når vi får sagen ind, så kan den automatisk blive tildelt til en medarbejder, sådan at den nede i kundeservice-teamet, der sidder Marianne nede, så kan hun automatisk få sagen ind og ligge i hendes indbakke. Det kan også være, at I foretrækker en metode, hvor man selv sidder og plukker fra en fælles indbakke inde i servicemodulet, så man ligesom tager efter, hvor meget tid man har til rådighed, og hvor mange sager man sidder med i forvejen. Så det sætter I selv op. Og så var der det her med prioriteter. Hvis man har en sag, der er kommet ind, som har en høj prioritet, og den er landet i Mariannes indbakke, men hun er gået til møde, jamen så kan systemet holde styr på, at når den har ligget og ventet over hos Marianne i 2 timer, så eskalerer sagen, og så bliver den omfordelt til en anden medarbejder, som forhåbentlig sidder klar til at tage den. Så det er sådan noget prioriteter også kan inde i systemet. Men det er simpelthen en måde at håndtere en kundehenvendelse på, og mange af de her ting sker helt automatisk. Og inde i sagsmodulet, der kunne det se sådan her ud. Der kan I se oppe i toppen, der har vi fået en sag ind fra Natasha fra Lillelund Smykker, og hun har fået der er simpelthen en kasse, der er blevet ødelagt undervejs. Der er en skærm indeni, som er gået i stykker. Og nede midt på skærmen, der kan man se selve mailkorrespondancen fra kunden til os, og os retur til kunden. Og det hele sker inde i det her modul, og bliver lagret på sagen, så man har en lang tråd, og man aldrig er i tvivl om, hvad der svarede, hvem har skrevet osv. Over i højre side, der kan I se de 3 ting, jeg lige forklarede omkring kategorier. Den her er landet i kategorien, der hedder kundeservice/reklamationer. Det er sådan en underkategori. Så har den bare fået standardprioritet, så det er ikke sådan en, du ved, der skal ikke starte en sirene i bygningen eller noget indtil videre, så er den standard. Og så kan vi se, at vi faktisk venter på, at Natasha skal sende et billede tilbage af, hvordan kassen så ud. Så det er sådan helt almindelige informationer, som altid standard er inde på sager i SuperOffice. Og Natasha svarer så tilbage her og har sendt et billede af kassen, og den ser godt nok smadret ud. Må man sige. Ja. Det er faktisk i orden at klage over. Ja, det tænker jeg også. Ja, der er ingen grund til at gå i forsvar her, og det gør vi jo heller ikke. Nej. Så det er selve kundehenvendelsen, hvordan vi håndterer den inde i servicemodulet. Men vi skulle jo snakke om det her med relevante data, fordi en ting er, at vi kan se, hvad er det, vi skriver frem og tilbage med Natasha om. Men en anden ting er, at vi gerne vil vide noget mere om den her sag her. For eksempel var der jo en smadret kasse. Jamen, nogen må jo være kommet med den kasse og have leveret den, så det skal vi kigge lidt ind på. Så her er vi tilbage i flowet fra før. Men det, der kan ske undervejs, når vi er gået i gang med at håndtere den her sag, efter at, hvis vi nu siger, at det var Marianne, det var dig, der havde taget den, Marianne, den var ikke nået at eskalere, så den ligger hos dig. Jeg var hurtig nok. Ja, og du går i gang med at skrive med Natasha her, og jo flere informationer du får,
jo mere kan du berige den her sag. Du kan give den, vi har noget, der hedder tags, som man kan sætte på, hvor man sådan med korte ord kan ligesom identificere, hvad handler den her sag om, uden at man behøver at læse hele meddelelsen fra kunden. Ikke? Ja, lige præcis. Og så kan man også putte nogle andre informationer på. Jeg vil give jer nogle eksempler på det. Så, jeg har været inde og lave nogle ekstra felter. Dem I ser over til venstre, jeg håber ikke det er for småt, der er nogle felter under det, der hedder tidsregistrering. Og det er noget, systemet logger automatisk. Hvornår kom sagen ind, hvornår blev den læst, hvornår svarede vi, er den udsat, er den afsluttet osv. Men sagerne i den, eller informationerne i den kolonne, der er i midten, det er nogle felter, som jeg har, mange af dem er felter, jeg har oprettet. Fordi i min lille virksomhed, der giver det god mening at finde ud af, hvad var årsagen til den her henvendelse? Var det forespørgsel på en pris? Var det en utilfreds kunde, fordi de mangler noget information? I det her eksempel var det jo en transportskade, så det felt, der hedder årsag, fortæller mig noget om, hvad er det for en slags type af henvendelser, eller hvad er årsagen til kunderhenvendelser. Og det er sådan en drop-down, altså en liste, som kundeservice-medarbejderen kan vælge fra. Så det er ikke noget med, at man selv skal sidde og udfylde noget. Man kan vælge fra listen, og det gør jo også, at jeres data bliver mere struktureret og stringente, og I kan bruge det til udtræk og lige præcis senere. Så har jeg også lavet et felt, der hedder løsning, som skal forklare, hvordan løser vi så det her. Og det er egentlig inspireret fra en kunde, som netop havde et problem med, at de oplevede, at kundeservice var meget tilbøjelig til bare at sende en kreditnota. Og de vil egentlig gerne finde ud af, hvor mange sager bliver løst ved hjælp af en kreditnota. Kunne de være kommet ind under leverandørens garanti? Kunne de være løst ved, at kunden har haft købt en serviceaftale og fået hjælp den vej rundt? Så igen er løsningsfeltet en liste, hvor vi har foruddefineret nogle ting, og hvis ikke listen er fyldestgørende, så kan man selvfølgelig altid lige skrive på sagen også. Længere ned har jeg nogle felter, der hedder CRM-relation, og det er fordi, at alle sager, udover at blive knyttet på en kunde, også kan knyttes på et salg, eller et projekt, som vi kender det over fra vores almindelige CRM-brugerflade. Så i det her eksempel, der har Natasha købt en skærm til sit showroom, og det er så den, der er blevet ødelagt undervejs. Men nu får vi ligesom knyttet sagen og salget sammen, og hvis man har brug for det ude i jeres virksomhed, så giver det giver virkelig god mening at kunne det. Og det er altså også standard i SuperOffice nu. Så har jeg et lille felt, jeg har kaldt firma tredjepart. Det er et felt, jeg selv har opfundet. Og det har jeg gjort, fordi at nogle gange har jeg brug for at have mere end en part på, end bare kunden. Her er det jo Natasha, der klager. Så det er jo hende, sagen bliver registreret under. Men det var jo en smadret kasse, ergo har et transportfirma kylet rundt med den her kasse. Og den part vil jeg da også gerne have inkluderet på sagen, så jeg kan se, hvor for eksempel transportfirmaer, hvor ofte er de involveret i sager, i reklamationer. Det giver mig jo godt grundlag, når vi skal snakke fragtpriser. Det kan være, at jeg kan forhandle dem lidt ned. Det kan også være, at jeg overvejer måske helt at skifte leverandør, hvis det i det her tilfælde er det UPS Transport AS, som har kylet rundt med kassen. Og det kan være, hvis det tit er sager, der kommer med dem, så kan det være, at jeg slet ikke vil bruge dem som leverandør mere. Så det giver jer noget indsigt, I måske ellers sådan lidt sidder og har bare gætter jer til, fordi I har en mavefornemmelse eller noget. Det kan I simpelthen registrere her som data. Og helt over til højre, der kan I se, at der var de her tags, jeg snakkede om, og det er en måde ligesom at øremærke sagen, give den nogle forskellige informationer, uden at man skal sidde og skrive det. Så her har jeg sat et tag på, der hedder, at vi har en defekt vare, den er kommet på grund af en fragtskade, og så handlede det om det af vores produkter, der er med skærme at gøre. Og alt det kan jeg bruge, for eksempel i dashboards. Så bare lige for at vise, at når man registrerer en sag, så bliver den jo automatisk lagret inde på selve kundekortet, og her kan I se, der ligger sagen under den fane, der hedder sager, og er aktiv, og det er Natasha, der har sendt sagen ind. Så skal vi snakke en lille smule om, når vi har de her informationer, de her relevante data, så er det, vi jo netop kan begynde at holde dem op imod vores KPI'er. Og her er det vigtigt jo at tænke på, at KPI'er er ikke kun noget, de sidder på managementmøderne og tegner på en stor tavle og sætter nogle tal på. Jo, de er der også, de er sådan mere strategiske, men vi skal jo have konverteret de her
KPI'er, som man sidder og laver i ledelsen, som sådan er mere strategiske, dem skal vi have gjort operationelle, og det gør vi simpelthen ved at bryde det ned og sige, men for at opnå den her KPI, det kan være 20, det kan være færre kunder, der churner. Jamen det kan være, at vi finder ud af, at kunder churner, fordi de er utilfredse med lange svartider i kundeservice, og at de ikke føler sig ordentligt hjulpet. Hvis vi husker at spørge til kundetilfredshed og få bedre styr på vores tid nede i kundeserviceafdelingen, så vil det hjælpe på vores strategiske KPI. Så derfor er det vigtigt, at man ikke bare sidder og maler med den brede pensel, men man også bryder det ned, gør KPI'erne mere taktiske, og helt ned og gør dem operationelle, hvilket man støtter op ved at have et system, der understøtter arbejdsgangene, der skal sikres for at have KPI, nå sine KPI'er. Så et eksempel her, vi er tilbage til flowet fra før. Vi har løbende opdateret vores sag med informationer om, hvad var problemet, årsagen, hvordan løste vi det, var der en tredjepart involveret. Og al den viden kan vi så trække ud i dashboards, der står og holder øje med, hvordan vi performer i forhold til vores KPI'er. Så her er nogle dashboards, og nu tænker jeg nok, det bliver rigtig småt ude hos jer, så jeg har bare sat nogle eksempler på, så I kan se op til venstre, der har jeg noget, der viser gennemsnitlig svartid. Så når sagerne er afsluttet, så har vi styr på, hvor lang tid er vi om at svare. I virkeligheden behøver det, vi jo ikke engang have afsluttet sagen. Et svar, der måler vi fra sagen kommer ind, og til vi responderer første gang manuelt. Så det der autosvar, den kvittering vi sender, den tæller ikke med. Den tæller ikke med. Nej, det kunne ellers være smart. Ja. Nej, så det er fra sagen kommer ind, til vi svarer selv første gang. Så det kan et dashboard vise, og hvis det er der, vi synes, vi skal sætte ind, fordi det er vores erfaring, at kunder synes, vi får lang tid om at svare, så er det jo det dashboard, vi skal holde øje med. Det kan også være, at kunder synes, at vi svarer i øst og vest, og folk får alt for mange svar tilbage, før sagen kan afsluttes. Vi er altså ikke dygtige nok til at blive konkrete på problemet og komme med et svar, der virker. Det kan vi også holde styr på, fordi systemet tæller, hvor mange svar, altså hvor mange meddelelser, der er kørt frem og tilbage på en sag. Så hvis det er en KPI, at der skal være færre svar, og vi skal svare mere rigtigt og præcist, så er det jo et dashboard, vi vil holde øje med. Så er der gennemsnitlig afslutningstid, og forskellen på afslutningstid og svartid er jo, at afslutningstid er fra sagen kom ind, til vi havde helt afsluttet den, altså til vi mener, og kunden forhåbentlig er enige i, at sagen er afsluttet. Så kan vi også, som Marianne sagde tidligere, vi kan jo kombinere vores informationer fra sager, og kombinere den med de informationer, vi har liggende om vores kunder. Så det sidste dashboard nede i højre hjørne, det fortæller noget om, at hvilke type af vores kunder, der har flest sagshenvendelser. Så her har jeg en søjle, der viser A-kunder, B-kunder, C-kunder osv. Og der kan man så se, hvor mange sager har de inde. Så er der en skæv fordeling der. Her giver det måske god mening, at de store kunder er dem, der belaster os mest. Det er fair nok, men det er et fint dashboard at have til at holde øje med det. Så var der de her ekstra felter, jeg havde lavet, der handlede om, hvad var årsagen til henvendelsen, og hvordan løste vi det. Og det er så smart, at man med vores avancerede dashboards, altså de dashboard, man har adgang til, når man har en premium licens, så kan man bruge sine brugerdefinerede felter, altså de felter, man selv har opfundet, dem kan man også få vist i dashboard. Så eksemplet her til venstre er, at vi gerne vil se, at de sager, vi har afsluttet, hvad handlede årsagen om. Og der kan vi jo se, at produktfejl, den bonger ud. Så vi må have solgt nogle produkter, hvor at produktet fejler. Det skal vi da grave os dybere ned i. Hvis det nu var brugerfejl, der bongede ud, så kunne det være, at vi blev mere bevidste om, at vores kunder skulle have en bedre introduktion til de produkter, vi sælger, så de kan finde ud af at bruge dem ordentligt. Men det er det, årsagerne kan vise. Og vise sådan her lækkert visuelt i et dashboard, så er det jo appetitligt. Det er lige til at gå til og gøre noget ved. Så er der også tit det grafiske. Ikke? Det Jo. grafiske vil man bare hellere kigge på. Ja, en eller anden, og så kørt ud i Excel. Det gider vi ikke. Nej, vi vil se det herinde, og der er selvfølgelig drill down effekt. Så hvis man vil ind og dykke mere ned i produktfejl, hvad var det så for et produkt, det handlede om? Jamen, så klikker man selvfølgelig bare på sin søjle, og så er man nede i de 10 sager, det handlede om.
Der er også noget omkring løsning, det var jo et andet af mine felter, altså hvordan har vi så løst det? Er det de der kreditnotaer, der bare igen og igen bliver delt ud af i flæng, eller har vi løst det på en anden måde? Send kunden en vejledning eller noget. Og så er der sådan noget statistik, hvor mange nye sager per uge, eller per måned, eller per medarbejder, eller hvordan man nu ønsker det. Og en sidste gang eksempler med nogle dashboards, det var de her tags, hvor man kunne klistre på og så sige, at den her var det handlede både om en skærm og en defekt. Så kan man også lave visninger på det. Og man kan selvfølgelig også bruge det til at se effektiviteten og aktiviteten nede i afdelingen. Og jeg ved også, at mange af vores kunder, de bruger også de her dashboards til at sige, hvis man sidder 4 i et team, og nu ved man, at Lone, hun kommer ikke de næste 2 dage, så har man lige en lagkage, hvor Lones sager er vist som et lille stykke, og så kan man nemt lige klikke på dem og se, om der er nogle af de sager, man lige skal tjekke op på, mens Lone er væk, måske endda helt overtage, eller bare lige sende et svar tilbage til kunden. Så dashboardsene her er også indgangsvinklen til, når man sidder i kundeservice og arbejder med sager i det hele taget. Præcis. Ja. Så det var sådan kort summeret op. Noget om, hvordan vi kan bruge de her kundehenvendelser, konvertere dem om til relevante data, der så kan give noget indsigt i, hvordan vi driver vores forretning. Ja. Og jeg ved, Marianne, du har siddet og holdt øje med chatten. Ja, imens. og jeg synes faktisk ikke rigtigt, der kommer nogle spørgsmål, så vi må jo være meget tydelige i budskabet. Ellers er jeg sikker på, at Gitte, som bliver til at sidde ude, hvis der er noget, jeg overser, så kommer hun helt sikkert ind og så siger. Vores producer, yes. Det er sådan, de siger i radioen. Ja, produceren, det er Gitte. Ja. Lige præcis. Nå, men så kan du jo Jamen, så skal jeg jo tage over. Ja. Og vi skal jo snakke AI. Ja. Hvad tænker du, når jeg lige siger AI? Altså i starten så tænker jeg, at for nogle år siden, så er det sådan lidt buzzword, ikke? Og det er jo sådan kunstig intelligens, men jeg kan jo godt se, at det kan gøre ens hverdag meget nemmere, altså både på det private, hvor jeg har da taget det til mig med nogle ting, men også når man arbejder med systemer. Præcis. Ja. Lige præcis. Og det er nemlig rigtigt, det har jo været sådan et buzzword, ikke? Men det kommer mere og mere ind. Altså det sniger sig jo ind alle steder. Det er jo simpelthen lige fra streamingtjenester, der kan finde ud af, hvad det er for nogle serier, du bedst kan lide at se, så det kommer op med nogen, der er tilsvarende, til at man har de her små Google-ting til at stå hjemme i køkkenet, som man så beder om at spille noget musik, eller finde et eller andet, finde ud af, hvad vejret er i morgen. Alle de her ting, det er jo AI. Ja. Altså det er jo AI, der bevæger sig ind alle steder. Så AI er jo sådan kort sagt noget, der skal være med til at gøre det nemmere for os. Ja. Og det er klart, det er jo også noget, som vi arbejder med rent SuperOffice-mæssigt. Fordi vi skal jo gå ind og hjælpe med at få effektiviseret nogle af de her manuelle processer, og prøve at se, om vi kan gøre noget, der bliver lidt nemmere at have med at gøre, at den her AI-teknologi, den kan gå ind og hjælpe os på de ting. Og det er jo også sådan, at når der nu står der generativ AI, altså generativ AI, det er jo det her med, at den får noget information, så du giver den et eller andet information, og det skal den så omdanne til noget viden. Ikke? Jo, og jeg synes, det er en rigtig god pointe, det her med information, fordi det taler altså også ind til, at hvis vi ikke registrerer ting i vores CRM-system, så har den ikke den information, hvor den skal kunne give gode svar tilbage. Præcis. Så det er virkelig vigtigt, at man bliver mere... datadisciplin. Ja, det var det rigtige ord, lige præcis. Ja. Så man kan sige i hvert fald, det som alle godt ved, det er, at systemerne er ikke bedre end de data, som de får. Men hvis man begynder at kigge ind i det her med AI, så er det vigtigt. Fordi AI bliver jo ikke klogere end de ting, som vi føder den med. Sådan er det jo egentlig kort sagt. Ja, og vi har jo allerede været godt i gang. Vi har nemlig været godt i gang, så hvis vi prøver sådan at kigge på, hvad er det egentlig, vi har været godt i gang med, så er det vigtigt at sige, at vi kom faktisk med det i 2020. Så vi er 3 år siden, vi startede med det første omkring AI. Og der tog vi sådan en ret klar beslutning om, at vi vil have AI som en service, as a service. Det er det, vi kalder den. Og hvad mener vi? Vi mener selvfølgelig det her med, at AI, den skal være tilgængelig for at kan hjælpe jer med at udføre
nogle af de her almindelige planlagte CRM-aktiviteter på en nemmere måde. Så vi skal simpelthen gå ind og så sige, nogle af de flows, eller nogle af de måder, som man kan arbejde med SuperOffice på, det skal vi hjælpe dem med at gøre nemmere. Så hvis det nu er, at man sådan sidder og tænker, at AI, det kan jeg ikke se, det kan være noget for os, så skal I tænke mere det her med, at AI kan faktisk hjælpe med at få processerne sådan lidt mere strømlignet og nemmere at gå til. Og kigger vi på, hvad det er, vi er kommet med. Så det her, det er altså noget, som der allerede er mulighed for at få i dag. Det kræver en licens fra vores side af. Det er en AI-licens. Har man den ikke, så ved I, hvor I kan ringe hen. I hvert fald at få den aktiveret på jeres platform. Der hvor at den her AI-licens arbejder, det er i service, og så arbejder den i vores marketingsmodul på nuværende tidspunkt. I service er det sådan, at den kan gå ind og smage på den forespørgsel, som der nu kommer ind. Den sag, som jeres kunder sidder og sender ind til jer, der går den simpelthen ind og lige analyserer det indhold, der står i den her sag, den måde, som man skriver på, og giver så en indikation til jeres kundeservice medarbejdere, om det er en kunde, som måske er knap så glad lige nu, eller om det er en, som faktisk er helt oppe i det røde felt, var jeg lige ved at sige, helt rød i hovedet af ejerskab. Og det betyder jo, som du nævnte før, at der kan man jo så igen gå ind og smage på de her regler, fordi er det nu en af dem, hvor at den får et stempel med, at kunden faktisk er lidt rød i hovedet her. Så det er faktisk sådan en sur smiley. Virkelig sur smiley. Ja. Så kan det være, at der er nogle servicemedarbejdere, at den her sag ikke skal gå til. Så skal den simpelthen gå til nogle af vores hardcore folk til at håndtere den her type reklamationer, og så kan den skifte dem videre over til dem. Så der vil den faktisk både kunne gå ind og så smide en kategorisering på, der siger, det her det er en reklamation, og den kan sætte stemningen på, hvor slemt det er, det der står der i, og så dirigerer den videre over til en medarbejder, der kan håndtere det. Og stemning er jo en slags illustration, så det er typisk smiley, og man bruger en glad smiley, en mellemtilfreds smiley, eller en rød. Vi har det selv i vores egen. Ja, det har vi nemlig. Derudover så er det også sådan, at der er også en AI-funktion i forhold til at oversætte, altså sproget som sådan. Så den kan også gå ind og så lige tjekke op på sprog. Det kan være, at jeg ikke er super god til tysk. Og så har den faktisk mulighed for lige at kan gå ind og så få det her flettet om, så jeg kan forstå det på dansk i stedet for. Ja, den kan faktisk også se, at om inden afsenderen skriver fra en .com mailadresse, så kan den læse, at den her meddelelse er skrevet på tysk, og hvis man i sin kundeservice gerne vil understøtte tyske kunder med tyske svar, så kan den finde den rigtige svarskabelon, som så bliver sendt retur på tysk, fordi den kunne se, at spørgsmålet var på tysk. Ja. Lige præcis. Så har vi jo også sådan en chatbot connector. Ja. Og chatbot connectoren, det er jo det her, hvis I får aktiveret chat ude på jeres hjemmeside, sådan at, og det var jo også noget, det undersøgelsen lagde vægt på, det skal være nemt at kunne selvbetjenes, altså få selvbetjening. Så det kunne jo være en chatbot, og det kunne være en chat, man aktiverede ude på sin hjemmeside. Så har vi en chatbot, som simpelthen kan linke sig op imod den connector, som I nu synes. Det vil sige, at det skal være en connector. Man skal selv finde den her connector, som man linker selve chatbotten til, og så begynder den at kan lave nogle automatiske svar. De svar, som den giver, der kigger den ind i SuperOffice. Så hvis man bruger sin FAQ-bank i service, det har vi faktisk ikke snakket så meget om på nogle af vores webinarer, men i service er der jo en FAQ-bank. Det vil sige, I får nogle spørgsmål løbende, dem sidder I og svarer på. Hvis det ofte er de samme spørgsmål, man får, så kan man jo gemme sine svar ned i den her FAQ-bank, og den står bare og bliver større og større. Den går chatbotten simpelthen ind og så bruger, og så siger den, når man stiller et spørgsmål ud i chatten, er der noget, der minder om det her i vores FAQ-bank, og svarer ud for det. Ja, men hvis man for eksempel har, hvis man er inden for et marked med meget produktspecifikke spørgsmål, så er der
chatbot-leverandører, der Præcis. ligesom har lavet den her bank af spørgsmål og svar. Ja. Og det er så der, hvor man bruger vores connector til Korrekt. at tage vores chat og forbinde ud mod en produktspecifik chatbot. Ja. Så vi er ikke 100 meter mestre i alt fra hestefoder til kabling i indervægge og så Nej. videre. Men vi kan forbinde til nogle chatbots, der er, og det er det, vores connector Og det er kan. det, vores connector kan. Og så samtidig også kigge Lige ned præcis. i jeres eget I vores, kalkul. ja, lige præcis. Så det er godt at få understreget det. Den sidste ting, vi er kommet med, er det her AI, eller den nyeste. Det er ikke den sidste jo, det er den Ja. nyeste, som vi har frigivet. Det er faktisk inde i vores marketingsområde. Og det er jo, hvis man går ind og så skriver en overskrift inde i for eksempel en nyhedsbrev, så kan man med den her AI-funktion, der kan man så gå ind og få nogle forslag til, hvordan den her overskrift måske ellers kunne lyde. Så den kommer altså med nogle forslag, og sådan laver lidt om måske på ordlyden, sådan at det kommer til at virke måske lidt mere professionelt, eller den giver nogle forskellige stemninger i forhold til, hvad det nu er for et budskab, man gerne vil have ud. Så der ligger der altså allerede nogle ting indarbejdet i den, som man kan udnytte. Ja, man kan faktisk se det ved inde i marketingsmodulet, når man sidder og laver sit indhold. Så der, hvor vi nu har drysset lidt AI ud over, der er sådan nogle glimmer, eller sådan nogle stjerner på funktionerne. Ligesom tryllestav. Ja, lige præcis, for det er på, som du sagde, overskrifter, tekst, knapper, billeder. Actions, Ja, billeder. Ja. Så hvis man vil have hjælp til at lave et billede, så kan den også det. Præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Så det er, hvad der allerede er frigivet. Det, som vi så kigger ind i fra nu af, og det er det, vi så kalder vores anden generation, det er jo sådan set, at vi skal bredere ud. Der findes jo nogle AI-tjenester ude på markedet allerede. Og vi kan lige så godt udnytte nogle af de her tjenester. Jeg tror måske den, der er mest kendt, det er den her ChatGPT. Det synes jeg, man hører om alle steder. Men vi går faktisk også ud og fokuserer på den, der hedder Azure Open AI Services, Microsoft Copilot Framework går vi også ud og kigger på. Så vi simpelthen kommer bredt ud, så I ligesom kan være selv vælge faktisk, hvad for en af dem, som I vil bruge i forbindelse med de her nye funktionaliteter, SuperOffice kommer med. Hvis man sådan bare lige skal sætte bare lidt ord på den her ChatGPT, for jer, der måske ikke har prøvet den, så er det jo sådan, at man jo faktisk kan gå ind og skrive en tekst, og så går den ud og undersøger markedet. Hvad er der omkring alt det her? Simpelthen giver dig alt omkring, det kunne jo være, hvad er CRM? Og så kan den ellers gå ind og give dig en historie om, hvad CRM er. Så det er altså en, som der skal fodres med nogle data, og så resumerer den lige alle de her oplysninger op, den du kan finde derude på det. Og så skal man selvfølgelig selv vide noget om emnet, så man lige kan selv kvalificere svaret. Det skal man. Så man må ikke bare forholde sig ukritisk til det. Nej, det må man ikke. Og det er jo så noget, som vi så arbejder på, at vi måske kan bruge ind i SuperOffice. Så vi har sådan set nogle udviklere allerede nu, og der er 100% dedikeret AI-udviklere til det her. Så det er altså et område, vi kommer til at rykke på ret kraftigt. Men det betyder altså, at vi vil lægge os op af de tjenester, som der allerede findes derude. Og så skal vi jo sådan ligesom ind og have fundet ud af, jamen, hvordan kan vi så bruge de tjenester? Hvordan kan de gå ind og hjælpe vores kunder bedst, så de får noget værdi ud af det her. Så der er noget af det her, jeg fortæller nu her om lidt, som vi forventer, der bliver tilgængelig i Q4. Jeg har i hvert fald noget demo med af den, og så kører den jo så faktisk videre efterfølgende, så hele 2024 vil der være rigtig meget fokus på det her AI. Ja, man kan jo også sige, at de tjenester, vi læner os op af, jo selv er præmature. Altså, så de er jo også under udvikling. De er også under udvikling. Yes. Så der kommer jo også nye features til der, så det er jo sådan en ongoing proces. Fuldstændig enig. Så noget af det kan synes sådan lidt, var det bare det, men så kommer der mere til efterfølgende. Ja. Og det, der er vigtigt at sige, det er, at det, som jeg kommer til at vise jer nu her, og som vi kommer med i Q4, det kommer også til at stå som et pilotprogram.
Og når det er et pilotprogram, det kan man jo som online kunder, det er vigtigt at sige, det her det er altså online kunder, vi kommer med det til. De kan jo altid komme med i et pilotprogram. Så længe det kører som et pilotprogram, er det gratis at være med, fordi der har I mulighed for også at give input til vores udviklere. Og lige så snart vi går ind og frigiver den her nye funktion, så vil det altså koste licens. Så det er bare lige sådan for at prøve at understrege, hvordan det her det fungerer. Og det betyder jo egentlig, at i pilotprogrammet, der kan I jo teste af og se, om det er noget, som der kunne virke for jer, om I får noget værdi ud af. Og på det tidspunkt, vi så frigiver det, så er det måske også, vil man gerne betale for at have den licens. Så det er bare der, I kan holde jer opdateret. Det er altså omme på vores pilotprograms side. Yes. Lad os lige prøve at kigge noget af det, som der vi forventer kommer her i december måned. Det er, at vi får den her ChatGPT sidepanel. Og det er jo igen, at i det her sidepanel, der kigger den jo så på de områder, som man nu står på inde i SuperOffice. Så det vil altså sige, at man spørger ChatGPT'en omkring noget, og så får man et svar. Men det kommer du til at vise. Og det kommer jeg nemlig til at vise om lidt. Ja. Derudover, så er det jo også sådan, at den kan arbejde med de data inde i jeres CRM. Så det vil jo så sige, den kan jo genbruge, det kan være firmanavn, det kan være kontaktpersonsnavn, det kan være nogle funktioner osv. Det er jo egentlig jer selv, der kan stille spørgsmålene til ChatGPT. Så den integrerer jo altså de her SuperOffice-dataer, som der nu er behov for. Det, som vi arbejder på i 24, er jo så, fordi når vi snakker om AI, så skal værktøjer jo trænes, for at de forstår. Og det er jo også ligesom det, du lige sagde med chatbot, at der er jo nogen derude, der træner de her chatbot ting. Og det skal vi jo så selvfølgelig også gøre, når vi ligger os op af de her forskellige AI tjenester, at vi skal begynde at træne dem til at forstå vores SuperOffice. Og det er der altså nogen, der er rigtig godt i gang med, sådan at man kan begynde at kombinere de her data, både de offentligt tilgængelige data og SuperOffice data sammen med det. Og det er blandt andet med Copilot, og så er der egentlig også sådan, at man simpelthen begynder at smide SuperOffice dataene ind i Microsoft Copilot. Ja. Så der er rigtig, rigtig meget i gang på den del. Og det kommer vi selvfølgelig til at fortælle jer meget mere om, når vi ved mere og har set mere. Så vi starter med de 2 første kasser, der kan vi i hvert fald vise noget. Og det vi jo gør, det er, at man over i sidepanelet, som I alle sammen nu har stiftet bekendtskab med, i hvert fald jer deroppe på tieren, der lægger man et sidepanel ind, der hedder ChatGPT, og så ligger den egentlig der og hviler. Og så kommer Hugo, vores lille ugle, og spørger lidt en gang imellem, hvad kan jeg egentlig hjælpe med? Og så kan man så begynde at bruge ChatGPT derinde. Ja. Så det er sådan hovedtrækkende i hvert fald med den første. Og det har vi selvfølgelig lavet en video med. Yes. For at prøve at se, hvordan det så egentlig ser ud, når det så kører derinde. Så lad os lige prøve at se, om vi kan afspille den video. Yes. Og til dem, der tænker, det er godt nok småt det her, det beklager vi. Vi har fået videoen af en kollega. Så det den gør, det er, at man går selvfølgelig ind, og så vælger man det her sidepanel, og der kommer Hugo jo så og siger hej. Og så står han og venter på, hvad kunne vi tænke os at gøre. Nu står vi på et firma, og vi står jo på Tesla. Og så spørger vi jo selvfølgelig om, hvad findes der ellers af virksomheder omkring Tesla, eller fortæl os lidt omkring det. Og så svarer Hugo. Og så får I jo simpelthen al den information, som man kan finde ude på ChatGPT, omkring det her emne med elbiler og så videre, og generelt omkring Tesla. Ja, så først så spurgte vi faktisk, hvad er Tesla? Og så stod der lidt om det, og så spurgte vi andre firmaer, ligesom Tesla. Så får du svar på det. Lige præcis, så svarer Hugo. Noget andet kunne jo også være, at vi her så spørger lidt om, hvem er ham her Elon Musk egentlig? Ja. Altså, og så går den igen ud og tjekker på markedet, og så kommer den med nogle resultater i forhold til Elon Musk. Vær opmærksom på, her der skriver vi ikke. Vi går ikke ind og skriver Elon Musk. Vi klikker egentlig bare på personen, og så fører den det over i ChatGPT'en til Hugo, og så tjekker han ellers igennem, hvad der findes derude. Fordi vi kommer jo til at hjælpe med
når du er inde i sidepanelet, så tror vi, du kunne finde på at spørge om det her. Så ligger der Præcis. ligesom nogle foruddefinerede spørgsmål, og som du også Ja. siger, der lå faktisk allerede et spørgsmål om med Elon Musk, fordi det er hans side, vi er inde på nu. Ja. Så kan man bare lige klikke. Så kan man klikke, og så begynder den allerede at Ja. tjekke derude. Ja. Så det er det her med, at vi prøver at føde nogle ting over i ChatGPT'en, så medarbejderne egentlig ikke skal sidde og skrive en masse. Så sidder man som sælger og godt lige vil vide noget om en virksomhed, som man skal til at ringe til. Så stiller man sig på virksomhedskortet, aktiverer ChatGPT over i sidepanel, og så får man lige historien omkring den her virksomhed, så man er godt rustet til at tage det her kald. En anden model kunne jo så være, nu skal vi bare lige have skiftet på de her, vi har så mange videoer og knapper, vi skal trykke på, ikke? Men en anden model kunne være, og der vil jeg godt lige sige, inden Susan også starter den, så får I faktisk her et sneak peek på, hvordan vores nye aktivitetsformular kommer til at se ud, som jo snart bliver frigivet. Og den har vi jo sådan snakket lidt om igennem tiden med, at der kommer flere faner, man kan have interne notater, og man kan have eksterne osv. Så den kommer I faktisk til at se i den her video. Jeg kommer ikke til at sige mere om den i dag, men man kan bruge i hvert fald også inde på aktiviteter, der kan man også bruge den her AI til, at den kan hjælpe med, hvordan den skal skrive en agenda for eksempel. Vi skal sende en invitation ud til en medarbejder, vi vil gerne have, det lyder lidt lækkert, det vi har aftalt, og det bliver formuleret på en ordentlig måde. Lad os da bare få AI til at prøve at hjælpe os. Så lad os prøve at fyre den video af, Susan. Yes. Så det der man først gør, det er, at man tilføjer en aktivitet. Og der går man ind, som I kender det i dag, man skriver simpelthen lige, hvad er det, man skal ind og tale om. Og så går man ned, og så skal man begynde at tilføje en agenda. Og jeg har bare måske siddet og talt med kunden, og så har jeg lige tilføjet nogle noter herinde i den her agenda. Og det er jo måske lidt kikset og ikke særlig uddybende. Og så kan jeg lige gå ned og så trykke hernede på plustegnet, og det betyder altså AI. Og så kommer den med, kunne du være en idé måske at skrive det på den her måde i stedet for. Og der kan den sådan komme med flere forskellige forslag, alt efter hvad er stemningen for det, vi skal ud og afholde. Så der hjælper den mig simpelthen med at bygge lidt professionel agenda op. Så, og det er lidt på samme måde, den arbejder inde i marketing. Den hjælper lige med at formulere tingene lidt om. Ikke? Jo. En anden sted, som også vi frigiver nu her, det er så over til vores sagsmodul. For over på service-sager, når man har service-sager kørende igennem længere tid, måske med en kunde, og man er mange parter involveret, så kan den blive ekstremt lang. Og hvis man sådan skal ind og danne sig et overblik over sagen, så sidder man måske der og klikker igennem for at prøve at læse op på den. Det er ikke optimalt, og det er spild af tid for en medarbejder at sidde og læse op på den måde. Der gør AI'en så noget, der er smart. Fordi hvis man har en sag, og der vil du gerne prøve at trykke afspille den video, Susan. Yes. Hvis man har en sag her, og nu kan I se på den her sag, der er der jo mange, der har været inde og kommentere, og man kan sidde og klikke, nu står der heldigvis ikke så meget herinde. Men man skal lige finde ud af, hvad den her sag går ud på. Så kan man med AI'en faktisk gå ind og bede den om at lave mig da lige et referat af, hvad der står i den her sag. Så den tjekker simpelthen samtlige af de her noter igennem, som der nu er igennem sagen, og så opsummerer den lige til mig og siger, den her sag, den omhandler det, og så sætter den det yderligere ind som en intern kommentar. Så når en anden medarbejder går ind og kigger, så har man allerede den her summary. Ja, og man kan jo vælge, hvis det der står er noget, man også vil dele med kunden, så kan du sende kommentaren afsted til kunden, præcis, som en slags opsummering af selve sagen. Kunden har også opgivet at kigge måske i noterne, og så kunne man jo simpelthen lige bruge den til at sende ud til kunden. Det er faktisk her, vi er lige nu. Det er det stykke, vi er nået. Så det her, det er det, som vi forventer, at der bliver trykket på knappen på her i Q4, og som I altså kunne få lov til at prøve af, hvis I vil være med i et pilotprojekt. Og det kommer I til at kan tilmelde jer til inde under vores community site, som I kender, hvor der ligger et link til alle pilotprojekterne, man kan melde sig på. Men husk, det er kun for online kunder.
Tak. Vi glæder os allerede til Jeg glæder mig helt vildt, og Helt vildt. jeg har også smugkigget på den der aktivitetsvindue, vi kender fra, når vi skal lægge en ny aftale ind, eller oprette en opfølgning. Ej, jeg glæder mig så meget til det, til vi skal fortælle om det. Bestemt. Det bliver så fedt. Den har også set sådan ud de sidste, jeg var ved at sige 20 år. Lige så gammel, som vi har været her efterhånden i hvert fald, ikke? Ja, sådan der. Nå, det var AI-nyheder. Ja. Der er en lille smule andre nyheder også. Dem får jeg Dem får du så æren af. Ja, lige præcis. Det har været lidt agurketid forstået på den måde, at udviklerne har siddet nede i kælderrummet og hygget med AI. så der er kommet lidt nyt. Lad os lige kigge på, hvad det er. Noget af det, vi har lanceret, og som er hos mange af vores kunder allerede, vi har rullet det sådan lidt forsigtigt ud, det er noget, vi kalder in-app learning. Vi har alle forskellige arbejdsgange, ting vi gør inde i vores CRM-system, og en gang imellem, så har vi brug for lidt hjælp. Men i stedet for, at vi skal ud på communityet og hente en vejledning, så er det bare mere effektivt, at man kan stå inde i sit software og klikke og få hjælp til det direkte derinde, lige præcis i den situation, man er i. Og det er egentlig det, in-app learning går ud på. Så vi pusher sådan en lille spørgsmålstegn ud i jeres SuperOffice nede i højre hjørne, og den kan I efter behov klikke på, og når I gør det, så får I adgang til det, vi kalder ressourcecentret. Man kan også tilgå det op via hjælpefunktionen op i højre hjørne, men med det lille spørgsmålstegn, så skulle vi gerne lokke lidt flere til lige at prøve at give det et klik, når man har brug for hjælp. Inde i ressourcecentret, der har man forskellige adgang til forskelligt materiale. Produktnyheder og opdateringer, jamen så misser man aldrig mere en ny feature, fordi man kan faktisk bare klikke her, og så kan man læse mere om den, man kan se en video om den, hvis der er lavet sådan en. Så er der guidede rundvisninger, det er noget nyt, og det er altså rigtig cool, fordi så kan man faktisk stå og tænke, det kunne være, at man vil arbejde mere med budgetter og mål og target til SuperOffice, men så kan man få hjælp til det, mens man står inde i det. Men lad os prøve at kigge på nogle af de ting, der er. Men altså ressourcecentret er ligesom udgangspunktet til de ekstra informationer. Så her ligger produktnyhederne, hvis man vil vide mere om, hvad er der med i den sidste opdatering, eller hvad er de nye features, så kan man klikke sig ind den her vej. Hjælp til og inspiration til vores vejledninger, beskrivelser af funktioner. I kan se her, det er jo et søgefelt, så hvis man gerne vil vide mere om SuperOffice skabelonvariabler, så kan man prøve at søge på det. Og ellers så ligger der også nogle foreslåede artikler, man så kan klikke sig videre ind på. Så var der de her guidede rundvisninger, og hvis jeg netop gerne vil vide lidt mere om, hvordan lægger jeg sådan nogle mål og budgetter ind i mine dashboards, jamen så kan jeg bede om at få sådan en rundvisning, så mens jeg står herinde og har klikket på mit spørgsmålstegn, så kan jeg simpelthen bare blive guidet og få det vist med det samme. Så her er jeg inde i selve dashboardet, hvor at jeg så bliver hjulpet med de her blå tekster, der peger, nu skal du gøre sådan og sådan, og nu kan du gøre sådan og sådan. Og sådan er det sådan en helt lille tur, man får rundt i det emne, som man var interesseret i at vide mere om. Det er virkelig effektivt at få hjælp på den måde, mens man sidder inde i sin egen SuperOffice og kan gøre tingene samtidig med. Også for nye medarbejdere. Ja. Altså at man kunne bruge den der til at de lige kunne støtte sig til i starten. Og der er faktisk sådan en checkliste derinde, så nogle af vores guided tours, de er vist i sådan en, om man har gennemført eller ej, eller hvor langt er du kommet, så man kan simpelthen holde sig selv opdateret på, om der er nogle af de her ture, man mangler at gå igennem og få viden om, fordi der er sådan en lille checkliste, hvor det bliver vinget af, når man har været igennem rundvisningen. Ja. Og husk lige, hvis det er, at man ikke ser det der spørgsmålstegn, så kan det jo være en præference eller et eller andet, ikke? Vi ruller det ud, og vi håber ikke, det generer nogen af den er dernede. Hvis nogen ikke har det endnu, så kan det være, at det ikke er rullet ud hos jer. Det kan have noget at gøre med, hvad for en SuperOffice version I er på, om I er on-site og så videre. Det er jo til online kunder, men det kan være, at man ikke lige ved det, når man sidder bare og bruger og tænker, hvor mit spørgsmål, hvor kan jeg klikke henne? Men så tag fat i os, hvis I er i tvivl og gerne vil vide, hvornår det bliver rullet ud hos jer. Og så som Marianne siger, så kan det også, eller det er også en præference, så det kan også være, at man har valgt, at
Jeg kan ikke lige finde et argument for hvorfor, men det kan være, at man har valgt, at ens bruger ikke skal have vist det der spørgsmålstegn. Og det er også en præference, man som bruger selv kan gå ind og sige, om man vil have vist det her ressourcecenter, ikon og hvad man vil have adgang til. Så det findes som en præference inden under ens egne præferencer. Men jeg håber da ikke, man fjerner det. Håber jeg. Altså, den siger Men det er jo bare, hvis man sad ved det. Ja, lige præcis. Noget andet, der er nyt, nu snakkede vi lige helt kort om det nye aktivitetsvindue, så når man skal oprette en ny aktivitet, så kommer der på et tidspunkt et nyt vindue, og vi glæder os helt vildt meget. Det jeg vil fortælle om nu, det er ikke aktivitetsvinduet, det er det, der hedder notifikationer. Det er den lille klokke, vi ser oppe i højre hjørne, hvor der nogle gange kommer et rødt symbol og et tal. Det kalder vi notifikationer, og tidligere har den boks, man foldede ud, når man klikkede, været meget sådan statisk. Ret kedelig. Det er blevet nyt. Ja. Så når der kommer symbol op i klokken, så fortæller SuperOffice jer, at I er blevet, der ligger noget, I skal tage jer af. Og det kan for eksempel være, at man er blevet inviteret til et kundemøde sammen med en kollega, og den invitation har kollegaen sendt ind til ens kalender, og får man ligesom opdager, at man er blevet inviteret med til det her møde, så får man en notifikation op i klokken. Så det kan være kundemøder, der skaber en ny notifikation. Det her, det er ikke selve notifikationen, det er bare selve kundemødet, som man er blevet inviteret til. Det kan også være en kollega, der har tildelt en opfølgning. Det vil sige, at kollegaen har tænkt, gud, jeg skal huske at sende det her materiale til kunden, men det er jo faktisk ikke mig, der gør det. Det er jo Lene nede i marketingsafdelingen, der skal gøre det. Så kan man tildele en opfølgning til en kollega, og den kollega skal jo ligesom have at vide, nu har jeg fået en ny opfølgning eller en ny opgave. Det bliver også til en notifikation, der kommer op i klokken. Og så en sidste måde at få notifikationer på, det kan jo være, at man sidder som kundeservice medarbejder, og nogen har tildelt en sag. Det kan være, at man er 100 meter mester i tekniske services, et eller andet. Og nu sidder der en kollega, der ikke har kunnet svare ordentligt på en sag, og nu giver kollegaen sagen videre til en. Så får man også en notifikation op i klokken. Og det fungerer simpelthen på den måde, at når der kommer det her symbol op i klokken, det røde symbol, så klikker man på klokken, og så folder den nye notifikationer sig ud. Og den ser sådan her ud. Og den er altså noget mere intuitiv. Her kan I se øverst op. Det er Simon, der har overdraget mig en opgave, at jeg skal huske at sende noget. Den ligger jo i min kalender fredag den 17. Så jeg kan bare trykke accepter, og så har jeg den over i min kalender, og alt er godt. Men nu ved jeg, at jeg har fået opgaven, så nu opdager jeg det ikke bare ved et tilfælde den 17. Nu er jeg allerede informeret. Så har Simon han har haft travlt. Han har også givet mig en ny kundesag, så den har han også tildelt til mig. Og her skal jeg ikke sådan acceptere eller noget. Jeg skal bare klikke på forstået, fordi jeg hopper ind på sagen. Og I kan se, at noget af teksten er markeret med lyseblå eller blå, og det er fordi, der også er links inde bag ved den her notifikation. Så hvis man lige vil ind og se, den der sag, jeg har fået fra Simon, sag nummer 184, hvad handler den egentlig om? Er det måske noget, jeg kan klare med det samme? Så kan man lige bruge linket inde i notifikationsvinduet, og så hopper man direkte ind på sagen og kan gå i gang med det samme. Og det sidste dernede, det er Michael, der har inviteret mig til det her kundemøde. Og det er jo også en ting, der lander over i min kalender. Her får jeg altså også mulighed for at sige accepter eller afvis, men jeg vil selvfølgelig gerne med. Så man tager simpelthen de her notifikationer, og så svarer man på dem. Man kan også bare klikke vinduet væk, og så vende tilbage til det efterfølgende, hvis man ikke lige kan tage stilling til lige nu med det samme, om man kan komme til det møde, eller om man vil have den opgave eller ej. Oppe i højre hjørne er der sådan en lille værktøjssymbol, hvor man kan indstille, hvordan man vil have de her notifikationer. Så det var faktisk, hvad der sådan var af nyheder. Ja. Og vores tid er også ved at være gået. Ja, men det er så fint. Jeg har to tilbage. Så det er jo så fint. Husk, at inde på vores community, og nu kan man jo gå via in-appen, eller man kan gå op i hjælp derop og komme ind på communityet. Der finder I for eksempel pilotprogrammerne, som du har talt om. Så ind og kig der, hvis man synes, det der AI, det simpelthen bare lyder lidt for spændende. Det vil man gerne prøve af. Så skriver vi derinde, i hvert fald, når det er klart. Yes, ja, for det er der ikke endnu. Nej, det er rigtigt. Det er der skal jeg huske.
Og så vil jeg også lige slå et slag for vores App Store. Der kommer hele tiden nye apps til. Nogle af dem er gratis, så man kan prøve at hive ned og se, om det kan gøre ens arbejdsdag nemmere i SuperOffice, give et bedre overblik, eller hvad det nu er, man har behov for. Men den bliver løbende opdateret. Så bogmærk den lige inde i jeres browser, og ellers har I jo også adgang til den over fra SuperOffice af. Og jeg kunne se, at du svarede på spørgsmål undervejs. Ja, det er sådan set kun fordi vi har talt FAQ-bank, som der gerne vil, hvor de gerne vil høre noget mere om det. Ja. Men som de også skriver, så kigger de lige in-app learningen først, og så tager de fat i os efterfølgende. Fedt. Husk alt, hvad vi gennemgår her, hvis I har nogle spørgsmål til det, og gerne vil have os til at yderligere at fortælle nogle ting om det, tag fat i account manageren, så booker de os, hvis der er noget. Ja. Så nåede vi det. Ja, vi gjorde. Og vi har jo egentlig ikke mere på tapetet inden jul. Nej. Og mest af alt, fordi at vi oplever også, at vores kunder jo har travlt med at runde året af på en ordentlig måde. Så vi vil ikke sådan trænge os på med alt muligt. Nej. Så det bliver til næste år. I hører for os igen. Men tak for i år, og tak for, at I lyttede med i dag. Ja, tak for i dag. Vi håber, vi fik inspireret jer til at bruge nogle af de nye ting. Og rigtig god jul og godt nytår. Ja, det er helt forkert at sige det nu, men det siger vi altså nu, for det får vi ikke mulighed for ellers. Ikke? Nej. Ha' det godt. Ha' det godt derude. Vi ses. Ja. Hej. Hej.